danske jøder at undslippe nazisterne ved at flygte over Øresund. Hvem mestrer at få skønhed, mode og millioner til at matche? Mød dem i 6 programmer om skønhedens mestre. De her mestre fodboldens finesser. Ja, hov. Hvad var det? Vist nok en ulovlig finesse. Sådan. Laver man hovedstød, og sådan dribler man. Lærer fodboldteknik af europamestrene. Og oplev verdenseliten i badminton, når TV2 transmitterer direkte fra Danish Open i Aarhus. Og oplev Dan Racklin på slap line. I hans nye talkshow. Det er dans. Og det her er europæiske jøder i New York. Flygtet fra nazismen, men forfulgt af fortiden. Angelica Houston og Ron Silver i Fjender. Trods alt en kærlighedshistorie. Og det her er, ja det er det, og hans søde kæreste. Og det her, det er ballade. Men det klarer, hvad er det nu, han hedder? Nå ja, selvfølgelig. Sam Neill og Sean Connery. I jagten på ubåden Røde Oktober. Harrison Ford er Blade Runner, robotdræber. I Ridley Scotts legendariske fremtidsthriller fra Los Angeles 2019. Og Richard Gere og Andy Garcia er bitre modstandere. I et nutidigt Los Angeles, i en spændingsfilm om politiets interne affærer. I oktober på TV2. Her kan de få et nærbillede af en